er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Det er rent og skært nødvendige. Det er elementært nødvendige. Det er det, som du har brug for på din vej. Og som du måske nok kan høre, så skal det nu handle om Junglebogen. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. Nu har jeg nemlig fået besøg her i studiet af en del af castet fra musicalen Junglebogen, som BAU Teatret sætter op her i næste uge igen, når det bliver vinterferie. Og lad mig starte med at byde godmorgen og velkommen til skuespillerne. Det er Andrea Herdis Petersen, det er William Søgaard og Benjamin Dyrland Refstrup. Godmorgen og velkommen til jer. Tak. Og så har I også taget jeres instruktør med. Det er dig, Bettina Birkær. Velkommen til. Tak skal du have. Og jeg tænkte på, inden vi skal snakke om selve forestillingen og alle forberedelserne til musicalen Junglebogen, så kunne jeg lige godt tænke mig at spørge jer, altså I går jo i skole, grundskolen, og der er jo rigeligt at se til med lektier og fritidsaktiviteter osv. Hvorfor de vælger at bruge en del af jeres fritid på at gå i BU-teateret? Altså for mig er det et frirum, hvor jeg kan komme ned og have det sjovt, og så fællesskabet, altså man er sammen med nogen, som har den samme interesse som en selv, og så får man det fællesskab, som jeg elsker på BAU. Mm. Ja, og jeg synes også, altså det er ligesom klub, kan man sige. Altså der er så mange søde mennesker, og vi laver det jo det samme, og vi synes alt sammen, det er sjovt, og vi laver i princippet lege, men det er teaterlege, og det er super sjovt. Men er det også noget med, at det der med, at man måske sådan kan få et forspring i forhold til, når man senere i livet skal præsentere ting foran en klasse, eller måske på sit job skal præsentere noget? Ja, altså det er ikke det store problem. Altså hvis man er gået til teater i et stykke tid, altså nogle år, så er det endnu et problem at stå og fremlægge en ting foran for eksempel klassen, eller hvis du skal holde et foredrag på en helt anden skole, eller noget i den stil. Men Benjamin, det er noget med, at du også er ret begejstret for det der med, at man møder en masse søde nye venner, ikke? Jo, altså jeg kommer derned for at få mange nye venner, og så er det hyggeligt, og man får et rigtig godt fællesskab. Bettina, du er jo instruktør, jeg skal sige, du er i BAU-teatersammenhængen, sådan forholdsvis ny, men har altså fundet dig godt til rette allerede. Junglebogen, jeg skal sige, det er jo ikke dig, du kom først til, efter den var blevet valgt, men det er jo et godt stykke til lige præcis noget som BAU-teateret, for der er mange roller, ikke? Der er et hav af roller. Og det skal man have, når der er 25 medvirkende, der helst skal have noget at lave både i første akt og i andet akt. Men altså, når du er ny og ikke kender de unge mennesker så godt, altså, hvordan caster man så? Fordi hvis man gør det sådan, kan man sige, den professionelle store verden med ældre skuespillere, der er sådan noget, man har jo deres tidligere film at se på, eller man har lang tid til at snakke med dem, men sådan var det jo ikke for dig, vel? Nej, jeg havde 4-5 minutter med hvert barn. Hørte nogle replikker, hørte en sang, og så super kort interview om, hvad de selv havde lyst til, fordi for mig er det vigtigste, at de selv skal have det sjovt selvfølgelig. De skal også udfordres, men primært så skal de selvfølgelig have en fest på scenen. Men er det så sådan, at du sådan helt kort og kynisk siger, du er på den rolle, du er på den rolle, eller har de også sådan altså, selv indflydelse på, hvad de gerne vil spille? Ja, de bliver spurgt om, hvad de har lyst til. Ikke måske en decideret specifik rolle, men mere sådan størrelsen af rollen i hvert fald, ikke? Det vil sige, altså nogen, der måske er lidt nye og ikke er så erfarne, de kunne måske godt bruge en lidt mindre rolle, hvor de her tre gavede rotter, du har taget med, ikke? Altså, ja. De kan det hele. Det er klart. Og noget af det sjove er jo altså, at mange af jer har dobbeltroller. Jeg ved, du spiller både en fugl og en jæger. Ja, det gør jeg. Ret modstridende roller i virkeligheden. Hvordan er det der med at skulle sætte sig op til at præstere en ting, og så lige pludselig et stykke tid efter, så er det noget helt andet, man skal? Altså, det er jo to meget forskellige roller, så det bliver også nemmere at adskille. Ja. Men ja, det der med at bruge kroppen er meget vigtigt. Det gør det også nemmere at komme ind i rollen. Ja. Og lige nu skal vi tale meget mere om forberedelserne til årets BAU-teaterets opsætning af Junglebogen musicalen. Det er jo i vinterferien, og der er nogle skoleforestillinger, og så også noget af premiereforestillingen, som er udsolgt. Men der skulle altså stadig være billetter til enkelte af forestillingerne, det er inde på billet.dk. Men inden da skal vi altså lige have mere den gode morgenmusik. Her er det i selskab med Ellie Goulding og Something in the Way You Move. Her til morgen har jeg besøg i studiet fra BAU-teatret. Det er tre friske skuespillere, og så også jeres instruktør. Og det handler jo om, at I i vinterferien opfører Junglebogen. Det er i Black Box på Borgerforeningen Kulturhus Svendborg. Arbejdet gik i gang allerede i efteråret. Hvordan er det at have sådan et projekt, hvor man hver uge skal præstere noget, men der alligevel er langt til målet? Altså, det er fedt at ligesom vide, at man skal et sted hen. Ja. At kunne arbejde fremad.
Junglebogen, der er mange, der kender til historien, eller måske lige har set et par minutter af den i Disneys juleshow eller lignende, men jeg tænkte, Andrea, kan du ikke sådan helt kort fortælle, hvad er det junglebog setupet er? Altså, det handler jo om drengen Mowgli, der prøver at finde sin identitet, og hvor han egentlig hører til hende. Men ligesom, jeg skal lige sige, historien er nu, altså han bliver opdraget af ulve ude i junglen og lever sådan en wildlife, og så skal han af en eller anden grund ind til byen, og der finder han så også noget, han godt kan lide og sådan noget. Men så ligesom med mange eventyr, så er der jo sådan flere niveauer, altså hvis man er sådan meget lille, så hører man det måske bare som en sød historie, når man så bliver det ældre, kan man se lidt flere vinkler. William, Benjamin, hvad synes du egentlig historien sådan helt grundlæggende handler om? Altså, den handler meget om venskab, og at man sagtens kan være anderledes, uden at der er noget galt med det. Og så er det vel også det her med at være sig selv, ikke? Altså, det der med, at man ikke skal måske prøve at sådan forstille sig til den verden, man er i, men prøve at være sig selv, og så må verden acceptere det. Er det også det? Ja. Nu har jeg været i gang jo i et godt stykke tid. Kan I prøve at fortælle lidt om, altså hvad første dag I mødtes, efter I var blevet castet, og det var blevet besluttet, jamen det er jer, der skal lave det her. Hvad skete der så? Hvad lavede I så? Altså, jeg har ikke været med på det tidligere stykke, så der var nogen, jeg ikke kendte, som for eksempel Andrea. Ja? Jeg har fået for eksempel mange nye venner, end Benjamin måske har, fordi han var med sidste gang. Og Men bliver gode venner og gennemgår det lige så stille, læser det op, stykket igennem. Mm. Men så er der jo det der med, at man jo skal forestille sig en masse ting. Jeg ved, at jeres scenografi, hvis nok kommer i dag. Så indtil nu, der har det jo bare været sådan nogle øvelokaler, I har været. Kan man sådan rigtig skrue sig op til at have været sin rolle, når man bare har sit normale tøj på? Altså ja, men det bliver også helt klart nemmere, og når man får kostyme, og man kommer i sminken, og ja, det hele bliver klar, og scenografien kommer, så bliver det helt klart nemmere også at leve sig ind i det. Hvis jeg lige må vende lidt tilbage til det der med venskabet, fordi det har jeg jo kunne høre på i alle tre, at det er også det med, at man får en masse gode venner, men altså, der er også mange, der går til håndbold, eller badminton, eller fodbold, og der er jo også sådan et interessefællesskab. Altså, er grunden til, at man også har nemt at knytte venner i BU-teateret, er det også det der med, at når man skal spille skuespil, så er man nødt til at lægge noget af facaden? Altså, helt klart. Man rykker hele tiden sine grænser, og man finder også nogle sider af sig selv, man ikke havde set før. Nu har I øvet, jeg ved, nogle timer hver torsdag, og så får vi det hele til at gå op med tidsplanen, så også taget en del søndage til brug. Er det sådan, så for hver gang man har øvet, så kan man godt mærke, at nu kommer det tættere på, og så begynder nerverne at komme lidt mere? Ja, altså, lidt i starten, der kunne man godt mærke, at der var et stykke vej, ikke? Men altså nu her, en uge indtil vi skal spille, der kan man godt mærke, altså nu kan man det, man skal kunne. Og nu er det bare replikkerne, der skal være på plads, og så kan man i princippet spille stykket. Og du har altså mulighed for at komme ind og se Junglebogen. Det er i Black Box på Borgerforeningen Kulturhus Svendborg, og det er i vinterferien, der er en del forestillinger. Og nogle af dem er allerede udsolgt, men der er altså også nogen tilbage. Og BU-teatret har en hjemmeside, den hedder bare buteatret.dk. Der kan du se meget mere om, hvordan du bestiller billetter. Lige nu skal vi have mere den gode morgenmusik. Her er det i selskab med Dan & Shay og Bieber. Her er 10.000 Hours. Jeg er rigtig hyggelig selskab her i studiet her til morgen. Det handler om BU-teatret, der altså i vinterferien laver en musical-opsætning af den gode gamle historie om Junglebogen. Nu lige inden musikken sluttede her, så sagde jeg, vi har jo også en ret mærkelig sceneopsætning. Det bliver altså nødt til at høre noget mere om. Hvordan er scenen til Junglebogen? Jamen, det er noget, jeg har bestemt. Det er mærkeligt. Altså, jeg kommer fra en anden teatertradition, og er ikke vant til at lave musical, eller for den sags skyld teater i Black Box. Så jeg havde lyst til at have publikum lidt tættere på, så der er tre publikumsider, og det er første gang, børnene prøver den type publikumsopsætning, så vi har hver eneste gang øvet med at skulle vende sig til, at der sidder altså publikum på tre sider, og ikke kun foran. Og det er en stor udfordring. Og det er selvfølgelig til at håndtere, når man har dialogen, og man kan sige, man ligesom har bolden i stykket. Men når man bare står af et træ, eller hvad der nu er roller, og tænker, så må det virkelig være svært at skulle spille til tre sider. Det må I hellere selv sige lidt om. Altså, ja, det er selvfølgelig svært at skulle spille til tre forskellige sider, end at skulle spille til en. Men jeg synes, vi klarer det godt. Ja. Og nu er premieren jo altså nær, ikke for at give jer stress. Men hvad glæder I jer allermest til, og hvad frygter I allermest ved premieren? Altså, der er et ordsprog, som der siger, en dårlig generalprøve giver en god premiere. Så ja, altså vi håber bare, at premieren sidder i skabet. Det håber jeg i hvert fald også. Selvfølgelig de andre forestillinger.
Og til sådan nogle forestillinger, så er der jo ofte sådan en masse familie, forældre, bedsteforældre, søskende, og det, man holder af, der kommer og ser det. Hvordan er det der med, at nogen, man kender, nogen, man holder af, at nu skal man vise det frem, man har gået arbejdet på? Altså, nogen, de kan selvfølgelig blive mere nervøse over det. Altså, jeg finder en vis tryghed til, at hvis man står og får lidt sved i håndflader, så kan man altid lige finde lidt tryghed nede ved mor og far. Ja. Nu er det jo her i vinterferien, der er premiere. Jeg burde måske ikke stille det her spørgsmål, men hvor langt er I i processen? Vi er præcis lige så langt, som vi skal være. Det var et rigtigt politikersvar. Totalt top-tjekket. Ja. Jeg vil gerne sige knæk og bræk og ønske jer en rigtig succesfuld premiere. Og så er det altså i vinterferien, der er mulighed for at opleve Junglebogen som musicalopsætning. Det er BU-teatret. Og det er altså en hjemmeside, der hedder buteatret.dk. Der kan du se meget mere om, hvad teatret går og laver, og hvad Junglebogen sætter op og går ud på. Og ikke mindst bestille billetter. Tusind tak, fordi I kom. Tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.